venner her til Nolva blanding af Snorlax, og selv hvis i dag laver jeg en video af Nolva World igen, og ja, så har jeg lige lavet den her lidt større, altså hvor jeg skal lave min hus og alt det der, altså det her det er ikke min officielle hus, men ja, I ved det. Når her jeg har lavet mere og mere, du ved, jeg har skiftet kisten her med den større kiste, jeg har alt det her jern, hvis I spørger, så kan I huske i sidste episode, hvor jeg lavede det der med jern, du ved, ikke? Det her, jeg kan vise det til jer. Så skal jeg have noget træ. Nå, men lige meget, jeg lavede noget mærkeligt, og så fik jeg, du ved, mega meget jern. Jeg lavede noget med Mortem Plessen. Her, Mortem Plessen, så kunne jeg, altså med takket være det, så kunne jeg lave Iron, og så lavede jeg det her jo. Hvis I kan huske, det der lavede jeg sådan der, og så ja, så lavede jeg det der. Og så lavede jeg det om til det her. Og så fik jeg jo 9. Så ja, og i dag skal jeg lave en ny sværd. Som jeg har, altså jeg har bare set gennem modden, og så har jeg set den her sværd, som er meget god, som jeg kan lave. Så ja, jeg laver den. Jeg har tingene her. Jeg har det helt klar allerede. Så ja. Jeg tager på den. Så tror jeg også, at jeg laver chestplaten. Så ja. Okay, godt. Sådan. Kan jeg egentlig lave den allerede? Ja. Yeah. Nå, okay, jeg laver sværere. Nej, det var ikke sådan. Hvordan var det, man lavede sværere? Sådan. Seriøst? Det var da mærkeligt svær. Okay, og den her svær, den er meget stærk, altså. Den skader ret meget. Jeg prøver at lave chestplaten. Så ja. Okay. Gems. Okay, den er værre end, ja, den er værre end det normale. Okay, det var bare noget spild. Så ja. Det var ikke særlig klogt, jeg gjorde det her. Så vil jeg i dag prøve at lave en grappling hook, så ja. Grappling hook. Men først vil jeg lave en chest. Altså det var noget af sådan her. Mere iron. Jeg har mega meget iron, så jeg er ret ligeglad med iron nu. Jeg kan bare bruge det til alt det jeg vil. Yep, her. Bip. Okay. Jeg tror jeg laver en til. Så ja. Så jeg vil. Så ja. Sådan. Okay, nu har jeg 2 af dem her. Nå, okay, nu forstår jeg. Det er som om jeg havde en hel chest. Okay, det er egentlig meget godt. Sådan. Og det gode, det jeg har jo rigtig meget iron, så det nytter ikke noget. Godt lavet. Sådan. Sword increment. Wow. Okay, jeg tager lige alt det her. Herind. Så tager jeg alt det andet her. Okay, sådan. Ja. Okay. Det er egentlig meget godt. En anden svær. Rodent flesh. Okay, det her. Så, bip. Okay, her er iron, ja. Okay, bare sådan.
Nå, okay, nu har jeg de der, så ja. Wood to iron, copper to iron, iron, silver, hva? Iron to gold. Nå, okay, men det var bare det. Så ja. Nu tror jeg finder noget til at lave en seng, har jeg lige lagt mærke til. Jeg har ikke lavet en seng endnu. Så det vil egentlig være meget godt. Okay, jeg tager også lige, altså, jeg kan bare prøve at finde en, ja, nogle får, og så skal jeg også prøve den her svær, som ser meget sej ud, egentlig. Så ja. Nej, det bare vejer lidt. Okay. Lad mig se. Okay, nogle gange, jeg vil spørge, hvorfor der det her sten? Det er ikke mig. Det er bare noget, der så jeg, fordi jeg skal se nogle andre ting jo. Så ja, så har jeg hele tiden fundet sådan nogle mærkelige. Jeg ved ikke hvorfor, måske skulle der have været en by, og så skete der en bug. Så der lavede byen ikke kunne blive lavet. Så ja, det er meget mærkeligt egentlig. Hvis man tænker ordentligt, så kan det være meget creepy. Så ja. Okay, jeg vil finde et sted, hvor jeg kan lave min hus. Så ja. Nå, men det jeg ved, det skal ikke være særlig bange for noget. Jeg har meget defense på noget. Nej, ikke så meget igen, men jeg er meget stærk. Og så ja, så er vi bare meget stærk. Hurtigere er jeg også. Okay, jeg kan se, der er fjender her. Men det er der ikke. Hvorfor er der creeper der? Nå, jeg må bare undersøge den her verden. Det er hvorfor jeg ikke løber, det fordi, ja, jeg skal spare på mad. Selvom jeg har ordentligt meget, altså ikke ekstremt meget, men jeg har okay nok. Se, jeg har aldrig været her, og der er nogle stenbloks. Det der, her. Det der. Hvad er det? Okay, lad os gå derover bare for at undersøge. Så videoen bliver lidt mere interessant. Det der. Se. Det er allerede interessant nok, tror jeg. Se, what the fuck er det? Okay venner, så nu er der sket noget rigtig mærkeligt. Okay, den her kommer det ekstremt mærkeligt, fordi så gik jeg ud af Minecraft. Så gik det ikke mere lag. Jeg var derovre i noget tid, det var ikke særligt, det var bare noget jord, noget rødt jord, for en eller anden mærkelig grund, men man kunne ikke lave noget af det, så det var ikke interessant. Altså, det nyttede ikke noget. Og så buggede min Minecraft helt, min Minecraft crashede, og derfor kan jeg ikke, derfor går jeg ikke derover igen, det er ikke en særlig god idé. Så, ja. Yeah. Jeg vil bare vente nu til det bliver dag, og alt det der, fordi jeg i altid tid, der gik, så... Nå, okay, hvis I spørger, hvorfor jeg klippede der, det var bare lige... Ja. Nå ja, og så gik jeg endda sådan kreativ, fordi jeg kunne ikke gøre noget seriøst, det var alt for... Ja. Det var alt for mærkeligt. Har en idé. Jeg tror, jeg vil lave min hus. Ikke derovre. Altså, se. Jeg gik helt herover, ikke? Se den zombie der. En edderkop. What the fuck? What? Hvorfor er det, der siger den lyd? Hører de det? Så det gør jeg. Det var da noget ekstremt mærkeligt. Nå ja, hvis I ville vide, hvad var den blok egentlig, den jeg sendte i den map. Det var lige den her blok. Det var det eneste, der var. Det der.
Det er kras. Det er kras, altså. Ja, det er kras. Men det lyder som sten. Det er det, der er mærkeligt. Nå, jeg vil spørge, hvorfor jeg ikke har særlig meget træ. Det er på det hvide. Jeg brugte det jo til det der trick. Ting. Jeg laver lige noget. Ja, okay. Sådan. Nu tror jeg bare, jeg vil se en anden sted med dem, fordi det er ikke en god sted. Det der, det er meget mærkeligt. Jeg tror, det er en hekssted. Hvorfor er der læbe der? Okay, det er meget. Show much? Nej. Okay. Jeg tror, jeg går den vej. Okay, men det jeg ved, det jeg kan dræbe alt muligt. Okay, pile, knogler. Knoglerne er de meget vigtige, så jeg kan finde nogle hunde. Så ja. Og hunde, det er godt at have. Og noget, der er godt at have, det er noget, man skal have, fordi ja. Altså, hvem vil ikke have noget godt? Den her map, den er meget stor, altså, hvis I er Minecraft, altså mappet af Minecraft i computeret, ikke i Xboxen, eller i andre steder, kun i computeren, det er den anden største i alle spil, eller en af de største. Altså, den er ikke uendelig, men den er mega stor. Hvis du vil se hver blok af en hel Minecraft map, så tager det cirka mere end 1000 år, hvis du vil se hele Minecraft, altså hele Minecraft-mappet, så tager det 1000 år, altså, eller mere, men 1000 år. Wow! Fuck, den her sted, den er sej. Den er meget sej. Ja. Hvad er det der? Det er snitbold. Kan jeg lave noget ud af snitbold? No. Og kan man det? Det er snart ved at blive irriterende, det her. En sort kanin. Oh! What the fuck? What the fuck is that? Chin-chin. Okay, det er en boblet mine. Kan jeg se. Okay, hvis I spørger, hvorfor jeg smadrer alt det der. Det er bare for en sikkerheds skyld, der kan være hvad som helst. Jeg sagde det jo TNT. Der var jo TNT. Se! Det TNT kan hjælpe til noget. Don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed themselves. Oh! Whoa! Diamond chest plate. Diamond chest plate. Yep, diamond chest plate. Okay. Det der. Det der, Nicker. Det var rigtig godt. Det er noget meget godt egentlig.
Det er derfor, man hele tiden skal undersøge noget først. Se, det er fordi, jeg så noget som te udenfra. Nå, men jeg fik noget rigtig godt ud af det. Ja, det kan jeg ikke sige nej til. Jeg fik noget ekstremt godt ud af det. Wow, jeg kan også lave diamond powder block. Okay, jeg skal bare have 4 jern, og så får jeg uendelig jern. Nej, uendelig diamant. Okay, det var meget godt. Det er en mærkelig plante. Ja, det er en mærkelig plante. Og det er bare en hvid bok. Noget. Okay, se, jeg fandt en anden sted. Jeg er inde i en sted, hvor der ikke er... Okay. Ja, jeg havde den med lyd nu. Den er... Nå, men jeg håber, I kunne lide den her video. Husk at give like, hvis I kunne lide videoen. Og ja, husk at abonnere. Og ja, vi ses. Farvel.